Velkommen til konfirmandindskrivning til konfirmation 2026. For at blive konfirmeret, så skal man være parat til det. Det første man skal, det er at man skal være døbt, og så skal man have lyst til at blive konfirmeret. Have lyst til at blive konfirmeret og have lyst til at komme til konfirmationsforberedelse og finde ud af, hvad det hele handler om. Så skal man gå til 10 gudstjenester, fra man begynder til selve forberedelsen og inden man skal konfirmeres. Og så skal man fuldføre konfirmandforberedelsen og komme til den undervisning, som man har tilmeldt sig. Man skal kunne både fadervor og trosbekendelsen udenad, og så skal man også læse et af de 4 evangelier, nemlig Lukas evangeliet fra Bibelen fra det Nye Testamente. Hvis man ikke er døbt, så skal man døbes inden konfirmationen, og vi har sat en dag af til det. Det er lørdag den 24. januar 2026. Der vil typisk være et sted mellem 3 og 8 konfirmander, der skal døbes den dag. I Hundvig Kildebrønde Sogn, der underviser vi på 2 forskellige måder. Enten på 2 weekender og en lejruge, eller på 4 weekender. Hvilken form man får tilbudt, afhænger af hvilken skole man går på. De 2 weekender og lejrugen tilbydes til Koberskolen og til Greve Privatskole. De har hver deres hold, så dem der går på Koberskolen går på hold sammen, og dem der går på Greve Privatskole går på hold sammen. Arenaskolen, Hundvig Lille Skole, og de der går i skole et andet sted end her i sognet, tilbydes 4 weekender, 2 i efteråret, og så 1 i januar og 1 i februar. Når man er på weekend og på lejr, så foregår weekend her i Hundvig Kirke om fredagen, om lørdagen og om søndagen til en gudstjeneste kl. 11 eller kl. 14, afhængig af hvornår sognets gudstjeneste er i den pågældende weekend. Vi er typisk 5 til at være med til at undervise. 2 præster, en kateket, en musikmedarbejder og en konfirmandlærer. Lejrugen foregår fra mandag til fredag. Det foregår i Kagerup, ligger lidt nord for Hillerød, lige op til Gribskov, en stor lejr der ligger deroppe. Vi kører med bus derop. Det er fra mandag til fredag, så holder vi fri om lørdagen, og så mødes vi igen til gudstjeneste om søndagen. Det koster lidt mere. Skulle det være et problem for nogen med det beløb, så kan man søge tilskud fra Kildebrønde Sogns menighedspleje. Det er igennem kateketen, at man ansøger om det. Går man på de 4 weekender, så er det også fredag og lørdag og søndag her i kirkerne, Hundvig Kirke og Kildebrønde Kirke. Og på samme måde håber vi også der at kunne spise sammen. Det er nemlig en stor del af konfirmationsforberedelsen, at vi er et fællesskab, hvor vi blandt andet også spiser sammen og holder pauser sammen. Vi laver mange forskellige ting, når man er til konfirmationsforberedelser. Noget, hvor man skal lytte, noget, hvor man skal være kreativ. Vi bruger selvfølgelig en del tid på både Bibelen og på salmebogen. Måske skal man på et løb, og så holder vi også andagter sammen, sådan nogle minigudstjenester, hvor vi her i Hundvig Kirke holder det inde i kirkerummet, og hvis man er på lejr, så foregår det i lokalerne deroppe. Og så spiser vi sammen, både på weekender og på lejre. Vi vil nemlig gerne gøre det at gå til konfirmationsforberedelser til et fællesskab, og i et fællesskab, der spiser man blandt andet også sammen, og man er sammen på forskellige vis. Så er der selvfølgelig også nogle pauser, når man har været til undervisning, og i undervisningen, så er der brug for nogle pauser, og det er der både når man er på weekender og på lejre. I forbindelse med konfirmandforberedelsen, så vil der være forældrearrangementer, i forbindelse med weekender og i forbindelse med lejre. Vi ved godt, at I forældre har meget, I skal gå til, også med jeres børn,
Men nu ved I, at de er der, og så kan det jo være, at I kan deltage en gang eller to. Der er også andre måder at deltage på. Man kan komme og lave mad til os fredag aften, når vi er her på weekenderne, eller måske bage en kage, som vi kan få glæde af i løbet af weekenden. Ligegyldigt om man kommer på de 4 weekender, eller på 2 weekender og en lejeuge, så er der en lovgivning på området om, hvor meget man skal undervises. Det er sådan, at hvis man kommer til den undervisning, man har meldt sig til, og som der er mødepligt til, så skal vi nok sørge for, at man opfylder kravet for, hvor længe man skal være her. Og på den måde kan man så heller ikke faktisk få fri. Der kommer nogle muligheder for, hvordan man kan bytte måske og komme med på et andet hold, hvis nu man skal noget lige i den weekend, hvor man ellers skulle have været. Trosbekendelsen og fadervor, man skal læse Lukas evangeliet, deltage i de 10 gudstjenester, og så kan man kunne indgå i de regler, som er for deltagelse i konfirmandforberedelsen. Det er ikke nogen meget særlige regler, men det er for, at alle synes, det er rart at være her. Så har vi helt almindelige regler for, hvordan man omgås i fællesskabet. Den dag I skal konfirmeres, der tager det ikke så lang tid. Selve konfirmationen, hvor man knæler ved alteret. Men vi vil gerne give jer en god oplevelse. Vi vil gerne gøre det med at blive konfirmeret til noget, man kan huske. Og vi tror, at man kan huske en god oplevelse. Og så vil vi egentlig også bare rigtig gerne lære jer at kende. Hvis nu man skulle blive syg, og man skal til undervisning, så har vi indlagt nogle dage, hvor man kan komme og få samlet op på det, man ikke har nået. Det kunne jo også være netop, at man havde en bedsteforælder, der havde 70 års fødselsdag eller noget andet, som man skulle til, og som var meget, meget vigtigt. Og så vil der også være mulighed for, at man kan flytte imellem de andre hold, så man måske kan tage en første weekend med et andet hold. Hvis det ikke er sygdom, så vil vi gerne bede om at få besked i god tid. Sygdom, det er jo lidt sværere at give besked om i god tid. Skulle man have nogle vanskeligheder, som vi med fordel kan tage hensyn til, det kunne være forskellige sygdomme, det kunne være læsevanskeligheder, det kunne være hjemmevæg, når man skal på lejr, det kunne være mange forskellige ting, måske nogle sociale ting imellem nogle af de unge mennesker, så er det en rigtig dejlig ting, at I lige vil fortælle os om det, så vi kan tage hensyn til det. Det er der mulighed for, når man tilmelder sig, men det kunne også være, at det var noget, som opstod i løbet af året, og så vil det være rart, at I fortæller Johan, altså kateketen, om det. Når vi mødes til konfirmandforberedelse, så er fællesskabet i fokus. Vi har derfor mobilhoteller, hvor ens telefon skal opbevares, imens man er til undervisning og til gudstjeneste. I et fællesskab er det vigtigt, at alle har det rart. Og det er alles ansvar, at fællesskabet fungerer for alle. Vi forventer derfor, at man behandler hinanden ordentligt, taler pænt til hinanden, og naturligvis, at man efterlever de anvisninger, som kommer fra de voksne, imens man er her. Det er vores mål at give konfirmanderne en god oplevelse. Det kan vi, men det kræver en indsats af alle. Hundekildbrønd Sogn giver alle konfirmander en bibel, og så ved vi, at i nogle familier, så er det tradition, at man får en salmebog, når man skal konfirmeres. Vi opfordrer til, at hvis det er sådan, at man så får salmebogen allerede, når man begynder til konfirmationsforberedelsen, så man får den brugt der. Og hvis ikke man har den tradition, så har vi nogle salmebøger, man kan låne, mens man er her til konfirmationsforberedelser. Vi har konfirmation både i Hundi Kirke og i Kildbrønd Kirke. Hundi Kirke er den store kirke, og der er plads til 24 konfirmander, og så vil der kunne være cirka 20 gæster med per konfirmand. Det er nu sjældent, at vi har 24 konfirmander ved en gudstjeneste, og derfor vil der også være plads til flere gæster ved hver konfirmation. Vi opfordrer til, at man vælger Hundi Kirke, men der kan selvfølgelig være særlige grunde til, at man gerne vil konfirmeres i Kildbrønd Kirke, Gamle Kirke, som ligger oppe i landsbyen, og så skal man selvfølgelig gøre det. Det kan være, at man har en bedsteforælder begravet deroppe, eller der er andre særlige grunde til,
at man ønsker Kildebrønde Kirke. Den er ikke så stor, så man kan ikke have så mange gæster med, og vi kan heller ikke konfirmere en hel klasse deroppe ad gangen. Men muligheden er der, hvis man gerne vil konfirmeres i Kildebrønde Kirke. Selve tilmeldingen foregår ved, at man udfylder formularen via det link, som er tilsendt sammen med denne her video. Dåbsattesten skal kun uploades i det tilfælde, at man ikke er døbt i folkekirken. Er man døbt i folkekirken, så har vi de oplysninger via jeres CPR-nummer, som vi skal bruge. Det er vigtigt, hvis man skal uploade dåbsattest, eller på anden måde give os nogle beskeder, som indeholder CPR-nummer, at man gør det via formularen, eller ved den sikre postkasse, som man kan finde på kirkens hjemmeside. Tidspunktet for konfirmationen bliver kl. 10, 11 eller 12, og det kan vi fortælle jer det præcise tidspunkt for, og også hvilken præst der skal konfirmere, når I kommer her på anden weekenden i efteråret. Ligegyldigt om man vælger at blive konfirmeret i Hundige eller Kildebrønde Kirke, så undervises de konfirmander sammen, som går i skole sammen. Når man har udfyldt formularen, så vil der automatisk blive sendt en kvittering til den forælder, som er angivet som forælder nummer 1. Og i løbet af cirka 3 uger, så vil man modtage både begge forældre og konfirmanden en mail om yderligere oplysninger om konfirmandforberedelsen og bekræftelse af datoen. Det er på mail, at vi kommunikerer med jer, og derfor er det også vigtigt, og særlig vigtigt, at I sørger for at sikre jer, at jeres mail er stadig og skrevet korrekt, og at hvis I får en ny mail i løbet af året, at I så får givet besked om det. Vi glæder os til at være sammen med jer. Vi håber, at vi får lært hinanden godt at kende, og at det bliver en god oplevelse for jer at være til konfirmationsforberedelse her i Hundige Kirke.